Hej så sammen, velkommen til. I dag så spiller vi noget Prison Impossible. Og ja, i dag skal vi have solgt der 49 brød. Men først skal jeg lige kigge om Black Market sikkert. Så ja, let's move on. Det kan godt være, der går lidt tid før, at vi får solgt det hele. Lulz. Please. Please. Oh shit. Yes. Jeg fik lige et par bukser der. Nu er jeg fuld. Okay, jeg tror godt, jeg kan være her i Black Market sikkert med fuld egengear. List. Okay, så jeg skal passe lidt på. Det kan godt være, jeg er meget stille, men det er meget spændende. Jeg håber seriøst ikke, jeg dør. Kom så, Godt, der ikke er nogen efter os. Bum. Så lad os tage noget iron gear med og tage brød. Oh shit. Mit hjerte vanker. Okay, let's go. Jeg skal lige have fuldt liv. Nå. Jeg har faktisk fået en til Blaze. Et til brød. Så har vi 50 brød. Jeg bliver nok nødt til at gøre sådan og sådan her. Der. Jeg har også fået 57 iron. Og jeg har 20.000. Så lad os gå nu. Vi skal lige gøre sådan her. Shit. Jeg nærmest ikke gå nogen vej. Please. Yes. Shit. 50 brød. Jeg håber, at det giver. Ja. Shit. Bam. 16k. 36k har jeg nu. Seriøst. No way. Shit. Nu mangler jeg bare sådan 15k, så kan jeg rank op. Heldigt. Yes, man. Jeg tror, jeg gerne lige vil campe lidt Black Market. Og nu. Godt, vi fik solgt det. Please, han har brød. Næh. Lort. Han der har vi gerne slås. Okay, han vil ikke. Okay, jeg vil cut
til at vi er i min celle. Så fik jeg solgt alt brødet, og det var mega fedt. Bam. Bam. Jeg ved ikke, om vi lige skal bare gå ud for at flække for folk. Lidt mad. Sådan. Det skal også stå feed. Ja, tak. Og jeg vil råde jer til at købe Mælkemist. Det er mega godt. Når du kan join serveren, når den er helt fuld. Lol, der er slet ikke. Lad os prøve at gå til de allermeste celler. Jeg så i hvert fald ikke Tralle. Nej, han er i sin celle. Jeg tror godt, vi lige kan købe en diapolet. Bam. Jackpot. Here we go. $650. Okay, det er fint nok. Der er nogen, vi kan flække. Shit, en hack. Eller det var ikke rigtig meget hack. Hvad var det? Nå, det var mad. Yes, lækkert. Yes, GG. Så skal vi lige ind og se det der sugarcanes. Så jeg vil sige tusind tak, fordi I glæder sig med. Husk at smide et like, hvis du vil se mere. Så vi ses.